Hej! I videoen her vil jeg fortælle om HA Syg. Helt overordnet så handler HA Syg om virksomhedens vigtigste ressource, nemlig medarbejderne. Økonomien er naturligvis også en vigtig del af at drive en succesfuld virksomhed, men det er ikke nok. Det er også nødvendigt at have forståelse for mennesker, deres adfærd, motivation og trivsel. Virksomheder består af mennesker, som har en relation til den virksomhed, de arbejder i, og til de mennesker, som de arbejder sammen med. Virksomheder handler og samarbejder med mennesker, ligesom de skal kommunikere med og til mennesker. På HA Psyk lærer du derfor både om, hvordan en virksomhed fungerer, og psykologien bag menneskers beslutninger og handlinger. Inden for den klassiske økonomiske teori vil man traditionelt set opfatte mennesker som fuldt ud rationelle. At mennesker er nogen, der har selvkontrol, tager logiske beslutninger baseret på fornuft og ikke følelser. Men hvis et menneske får valget mellem at få 100 kroner med det samme eller 150 kroner om en måned, vil man være tilbøjelig til at vælge 100 kroner nu, selvom det ikke er det mest rationelle. Det er også derfor, at det kan være svært at gå på slankekur, fordi flødekagen frister mere i dag end det vægttab, du kan forestille dig om tre måneder. For at kombinere den klassiske økonomi med en forståelse for menneskers psyke, er ha Psyk bygget op om fire forskellige områder, som er psykologi, erhvervsøkonomi, organisation og metode hvor du på hvert semester typisk vil have et fag inden for hvert område. Inden for psykologidelen vil du arbejde med de dele af psykologien, der er særlig relevant for virksomheder. Det er personlighedspsykologi, som lærer dig om, hvordan mennesker tænker, hvordan de lærer, hvordan de opfatter verden omkring dem. Det er socialpsykologi, som handler om, hvordan mennesker påvirkes af de sammenhænge, vi indgår i, vores relationer til andre mennesker, kollegaer og ledere for eksempel arbejds- og ledelsespsykologi, som handler om, hvordan man leder og motiverer medarbejdere, og hvordan et arbejdsmiljø påvirker medarbejderne og deres engagement. Som for eksempel, hvordan man kan arbejde med at skabe trivsel og afhjælpe stress hos medarbejderne. Inden for erhvervsøkonomi er særligt organisation relevant på HS -psyk, og derfor arbejder du med organisation som et separat område. Udover organisation arbejder du selvfølgelig også med de øvrige erhvervsøkonomiske fagområder, så du får en bred forståelse for, hvordan virksomhedens økonomi fungerer. Det er f.eks. områder som regnskab, finansiering, økonomistyring og forbrugeradfærd. Inden for organisationen, der vil du få en grundig forståelse af, hvordan en organisation fungerer og hvad den er. Du vil blandt andet lære om de forskellige måder, en virksomhed kan bygges op på, hvilke fordele og ulemper det har. Du vil også lære om, hvorfor det er vigtigt for en virksomhed at være opmærksom på de forskellige mennesker, der agerer i den, hvad de mener om den, og hvordan en virksomhed kan forholde sig til kriser, der er i samfundet. Det sidste område er metode. Her lærer du, hvordan man laver undersøgelser i og om virksomheder og deres medarbejdere. Du lærer, hvordan du skal indsamle data gennem interviews og spørgeskemaer, og hvordan du kan arbejde med den data, du har indsamlet, så den kan hjælpe virksomheden og medarbejderne. Det kunne for eksempel være, at du undersøger medarbejdernes trivsel og finde ud af, hvordan du kan med små ændringer i deres hverdag kunne forbedre deres arbejdsmiljø. Jeg vil slutte af med et konkret eksempel. I 2019 besluttede regeringen, at godt 4.000 statslige medarbejdere skulle flyttes ud af hovedstaden og fordeles ud i Danmark. Det er altså 4.000 medarbejders liv, og ikke kun deres arbejdsliv, men også deres privatliv. Det betød, at de måske skulle flytte hele deres familie fra København til Jylland. Og for dem, der blev tilbage, betød det måske, at de mistede gode kollegaer eller arbejdsopgaver, som de var særlig glade for. Mennesker reagerer forskelligt på den slags forandringer. Nogle vil synes, det er en spændende udfordring, og andre vil opleve det som en dyb personlig krise og gøre modstand og i værste fald sige op. Så på hr Syg, der lærer du at forstå, hvordan sådan en forandring kan påvirke medarbejderne. Du lærer også, hvordan virksomheden bør gribe det an for at hjælpe medarbejderne bedst muligt igennem den her forandring. Både før de ved, hvem der rammes, undervejs i processen og efter flytningen. Virksomheders problemstillinger starter og slutter med de mennesker, der er en del af virksomheden. Og netop derfor kombinerer HA Syg den klassiske erhvervsøkonomi med en grundig forståelse for, hvorfor mennesker handler, som de gør, og hvordan virksomheden kan udnytte den viden til at skabe gode løsninger, både for virksomheden og for medarbejderne i den.